Vi er i gang med et projekt med sæbebobler, så for at finde ud af noget med bevægelse, så jeg vil lige vise jer, hvordan man laver nogle sæbebobler til at starte. Vi skal bruge noget ionbyttet vand, så har vi lige en smule af det. Der. Så skal vi bruge noget opvaskemiddel. Vi har valgt det her mærke Fairy, for det skulle være rigtig godt til det. Det. Og så til sidst skal vi bruge noget glycerin, for det gør, at de holder længere. Og vi tager en ordentlig squeeze. Så skal vi blande sammen. Så må vi se, om den her blanding den virker ordentligt. Ellers så tilsætter vi bare noget mere af den ene eller den anden ting. Så tager vi den her. Og det lader til at virke fint. Jeg vil så lige fortælle jer lidt om den måde, vi har lavet vores forsøg på. Vi har taget 400 ml af vores hjemmelavede sæbeboblevand og sat det ved 1 grad, det er køleskab. Så har vi taget 400 ml og bare stillet ud i lokalet til stuetemperatur. Og så har vi taget 400 ml og puttet i et varmeskab, så det kommer op på 70 grader. Og her har vi lidt om forsøgsopstilling ved det købte sæbeboblevand. Endnu en gang har vi taget 400 ml ved henholdsvis kold stuetemperatur og varmt, for ligesom at kunne få de der parametre. Og der ved den kolde, der falder de, ligesom ved den hjemmelavede, der falder de hurtigt ned. Så falder de mellem ned ved stuetemperatur, og de falder langsommere ned ved varmt. Igen på grund af densiteten og trykket indvendigt i boblen. De her bobler, de er mere farvestrålende, som også blev nævnt tidligere. Plus at der bliver dannet mange flere i forhold til den hjemmelavede.